Ja, vi skal lige gøre et quiz. Den var god. Hvad er det her for noget? Det er en diskotek. Er det rigtigt? Ja, det tror jeg. Jeg skubber den mig. Hvorfor du den ikke? Fordi han er slukket. På elektrisk skyld. Den kan jeg lige. Stop, min telefon ringer. Skete der noget? Ham der. Han kysser. Jamen, hallo, ja. Nå, ja, den der sko, som jeg bestilte. Ja, hvornår kommer den? Det her. Hvad er det for noget? Er det dig? Psst, jeg snakker i telefon. Ja, den der, ja. Er den blevet væk? Nå, kan vi se, så er det ikke den. Hvad er det, du laver? Jeg ringer til pizzabordet. Nej, lad os lige tale lidt sammen. Ja. Pizzabordet er lukket. Jeg skal til at ringe igen. Den her pille, den er tom. Jeg vil gerne bestille en ny en. Nå, den har jeg lige kastet i skraldespand. Nå. Hey, pizzabud. Ja, jeg har en ekstra gang macaroni, og er den allerede kommet? Hej. Hej. Giv mig min pizza. Gå ud. Au. Gå. Pizza. Jamen, jeg så lige en pizzabud, som den faldt ned i. Se. Er vi stolte for ham? Ja. Så ringer lige. Så ringer Louise. Hallo? Og jeg elsker dem her. Det er nemlig pizzas med Yes, macaroni. pizza. Men jeg kan ikke lide pizza. Det kan jeg ikke. Appelsin. Jeg elsker den. Kom på, Alec. Allah. Ja, det duer ikke. Nu skal vi se. Tryllerulle, rulle, der skal komme. Tus ud. Det elsker jeg. Ja! Kommer der nogle appelsiner til os? Tak skal I have. Kan du ikke gå og købe en? Men du skal give den her tilbage, så får vi ekstra penge. Nej, men vent. Han kommer hjem 2 minutter udenfor. Okay? Ja. Han kommer. Skynd dig ud. Skynd dig ud i hækken. Ud. Jeg er der om lidt. Jeg glæder mig. Den her støj for røvhul. Det er Clash Major. Clash Major. Jeg har hentet. Jeg juicer min